Vi er ved sådan en kilde, hvor vandet bare springer op. Det er altså lidt sjovt at se, hvordan det bobler op på undergrunden her, når man sådan lige får kigget. Og det bliver fuldstændig klart, så løber det ud her, og så ud i den her sjove, hvor det har en helt anden farve. Det er altså noget flot vand, der kommer frem her. Hvis man tror, det ikke er klart, så kan man altså bare lige kigge ned, man kan se bunden og alt muligt her. Og det er altså forholdsvis dybt, så selvom man kan se nede på bunden. Så utrolig flot, det må man sige.